Jag kan begynna med den sista där, den där hon försvann. Från begynnelsen. Du huskar dig länge, var du så in först. Hej. Hej. Skal du ned i dag? Man ser en virksom by. Vi håber lige, at at dagene lignede hinanden. Hvad var det nu, du lavede igen? Jeg laver ikke så meget. Ingenting. Nej. Egentlig. Men jeg tror jeg bare gerne, hun ville have, at det var os. Hvad lavede du, mens hun var på arbejde? Jeg ventede på hende. Jeg ventede på hende. Var det din idé? At forsvinde? Er du ikke kommet på noget nyt? Nej. Nogle gange skylder det hen over dig. Tanken om, at du ikke er lige så stærkt som hende. Forlade alt det, du troede var så vigtigt. Det forsvinder. Men det er der. Hun er der lige foran dig. Det, du ved, er, at i det, du mødte hende, jo alt anderledes.